Shit, der er så mange. Kan det ikke bruge det over? Tak. Velkommen alle sammen. Jeg skal lige kigge på de bagefter og se, om I kan høre, hvad jeg siger. Ja, Ulrik han nikker, og det går. I dag er vi nået til en milepæl. En vigtig og betydningsfuld milepæl. Ikke alene i samlingen om kommunens administration, men også en milepæl i forhold til kommunens historie. Tønder Kommune, som vi kender i dag, det er jo et resultat af kommunalreformen i 2007, hvor det overalt landet blev sammenlagt kommuner. 275 kommuner blev til de 98 kommuner, som vi kender i dag. Og i vores del, der var det 6 kommuner, der blev lagt sammen til til Tønder Kommune. Formålet med kommunalreformen og kommunesammenlægningen var at give det offentlige til at løse de stadig mere komplekse opgaver i det offentlige. Der var behov for at skabe større og mere robuste enheder på det kommunale niveau. Samtidig skulle sammenlægningen sikre en mere effektiv og rationel drift af den kommunale virksomhed i Danmark, eller med andre ord, en bedre udnyttelse af ressourcerne. I Tønder Kommune, der har vi høstet gevinsterne på flere områder af kommunalreformen. Vores administration er blevet trimmet på alle niveauer. Der er færre på direktionsgangen og på mellemlederniveauet. For organisationen under 1 har vi reduceret antallet af fuldtidsstillinger med 200 i perioden fra 2007 til 2012. Vi har fremtidssikret vores skolevæsen, og vi gennemfører en omlægning af plejehjemsstrukturen. Så vi er godt på vej, men der er flere gevinster at høste. Vi kan effektivisere og rationalisere endnu mere. I stedet for at have vores administration spredt på en række forskellige adresser rundt omkring i kommunen, der samler vi nu administrationen på én adresse. Og det er en milepæl i Tønder Kommunes historie. Samlingen giver en besparelse på ca. 10 millioner om året, og det er en besparelse, vi ikke har råd til at sige nej til. Samtidig giver samlingen et stærkere fagligt miljø, og vi kan løse opgaverne bedre. Vi bliver også mere attraktive som arbejdsplads. Vi kommer til at stå stærkere i konkurrence om de dygtige medarbejdere. Så det giver i allerhøjeste grad god mening at samle administrationen. Derfor er jeg glad for, at beslutningen er truffet af et solidt flertal i kommunalbestyrelsen. Med beslutningen har kommunalbestyrelsen vist vilje til at høste gevinsterne af kommunesammenlægningen. Det er en rigtig beslutning, og det er en visionær beslutning. Også fordi vi sætter nye aktiviteter ind der, hvor vi rykker ud. For eksempel får vi sundhedscenter Skærvæk, Toftlund, i stedet for en kommunal administration. Og så opretholder vi borgerservice alle de steder, vi hidtil har haft borgerservice. Det borgerne kan få løst lokalt i dag, det kan de også få løst lokalt i morgen. En forudsætning for at samle administrationen, det er som bekendt en udvidelse af rådhuset i Tønder. Og det er det, vi er samlet om i dag. Efter en arkitektkonkurrence om byggeriet, kan vi i dag afsløre, hvad dommerkomiteen har besluttet. Vi kan vise, hvordan rådhuset i Tønder fremover kommer til at se ud. Det gik jeg lige op, men det er ikke så vidt endnu.
Men det er på den måde, vi hæver en hvilelokale. Og jeg vil gerne understrege, at det er nødvendigt, at vi bygger. Hverken mere eller mindre. Og det er ikke et luksusbyggeri, der bliver opført her. Det er et nødvendigt byggeri, et fornuftsbyggeri. Vi har især haft fokus på, hvordan vi kan indrette moderne kontorarbejdspladser på alle måder. Og det betyder også, at vores medarbejdere kommer til at arbejde på nye måder. Det kræver fleksibilitet og omstillingsparathed. Alt sammen for at sikre, at vi museumsdelen, som vi har også på vestsiden. Vi har den sydlige del med selve marsken, og vi er med en perspektiv mod Tyskland for den sags skyld, og så Hvidovre over på østsiden. Og det er klart, den her rådhushave, der ligger om bagved, og hele opgavens udformning var en kæmpe udfordring, og vi var voldsomt spændte på at se vejen op, og som sagt, der var 102 forslag, og det kunne man godt synes var helt vanvittigt at komme igennem. Det var det egentlig også, men dog synes jeg, at vi har ved at vi gjorde det, vi delte de 102 i 3 kategorier, eller 3 kasser først, og så tog vi 30 hver, eller 33 hver, og så tog vi noget fra, og så er vi faktisk til, at vi har alle dommere her i komiteen har været igennem alle forslag. Og vi troede faktisk på et tidspunkt, at vi kunne slippe afsted med at sortere det i det, kalde det faggruppen, men det kunne vi ikke. Altså, Lauritsen insisterede på, at ting, som vi egentlig tog frem i første omgang, at det kørte en ekstra gang. Det var jo meget sjovt at se det her. Men det er bare det, man kan sige, der er ikke specielt, når man begynder at tegne på det her, det ved jeg, der har gjort det. Der er ikke specielt meget plads, når man rigtig kommer i gang til de 3.000 kvadratmeter. Og det var også voldsomt interessant at se, hvor stor spredning der var i besvarelsen. Ikke? Hvordan laver man ligesom et punkt, laver man noget, der fylder det hele, bygger man op, nedad var der ikke rigtig nogen, der har gjort. Men altså, det var en ufattelig spredning, så tag kig på det her bagefter. Der var også en parkeringsproblematikken herovre vestfor, hvor man vælger at udvide parkeringspladsen. Man kan sige noget, der jo ikke sådan direkte berører, bygningsdelen så meget. Så hvis jeg skal gå til vores indkøb der, så kan man sige, at altså indkøbene, de er jo lidt valgt efter i virkeligheden at måske have et voldsomt konsekvent afsæt. Altså til tider så konsekvent afsæt, at det måske bliver for meget, kan man sige. Og således er det faktisk med det første her, som man ikke ser så godt, men i virkeligheden, hvis I kan huske plottets udstrækning fra før, så er det altså et projekt, som hedder et lille stykke af Sønderborg, hvor man i princippet anvender hele plottet og hæver det op i en etage og laver sådan en perforering her. Det er et voldsomt flot forslag, og nu er der kun et billede af det, og det er virkelig for lidt, fordi der er også nogle fantastiske flotte regeringer, hvor man ser transparensen